Er du klar til skrivedebatten? Nej, det er ikke lige mig. Hvad er det? Det er Erik. Jeg har bare lige væk fra skolen. Hej, du må være den nye i klassen. Hvad hedder du? Eller går over til Erik. Hej. Hej. Nå, nok for det. Vi skal have om fotosyntese og respiration her. Fotosyntese, det foregår, når træet her, det tager sin CO2 ind, og så laver den simpelthen O2. Den skider det simpelthen ud, og så indånder vi det, og så udånder vi CO2. Er I med? Ja. Så hvad synes du om vejret? Jeg har valgt sol. Okay. Er du okay? Ja. Er der sket noget? Er du helt okay? Er du sikker? Okay, kom, lad os få dig hjem. Er du klar? Ja. Ella, ikke vær bange, men jeg er vampyr. Hej Johnny. Hej. Perfekt succes. Ja, det er længe siden. Sidst jeg så dig, sad vi i en sandkasse. Har du det godt på din nye skole? Ja, det går meget fint. Du er glad for vennerne. Ja, Hvad med byen og sådan? det går okay. Hvad med dig? Ja, jeg går på privatskole. Vil du med i biografen en dag? Det kunne da være hyggeligt. Jeg har noget, jeg skal vise dig. Undskyld, jeg blev så bange. Det er okay.